Kan du bare holde den sådan der? Du skal ikke holde hånden sådan. Prøv at holde den sådan. Så skal du bare filme fra. Så kan du se mig på skærmen der. Ja. Nå, nu filmer du mig. Hej hej. Hej hej. Så prøv at filme rundt. Og filme noget andet. Skal jeg filme der? Ja, kan du fint gøre. Tag lidt tid. Prøv at filme derovre. Så filme den is, du har spist. Det er ikke så godt se det. Ej, du er nok lidt for tæt på. Så kan du finde de billeder, der er på væggen af dig. Holder ikke. Hov. Hånden på. Du har fingrene på. Det går ikke for godt. Nå. Må jeg prøve at låne den? Nej, vi skal lige Så vil jeg filme lige det. filme dig. Nu har han filmer. Og filmer jeg lige dig. Sådan. Nu kan lige komme herover. Jeg skal lige herover. Lige derover med dig. Øj, det er lige op mod solen. Det går ikke. Så skal du lige herom. Herom stå. Herom stå. Der var du. Der var du fin. Nej, en fin tunge. Og prøv at se dine ører også. Sidder de om på ryggen? Nej. Prøv at hive ud i den. Vent om. Så hiv. Nej, kig på far. Og så hiv ud i dine ører, så vi kan se den. Hiv ud i ørerne. Sådan der, nu er du fin. Og så kig på din næse. Og så op, hovedet op, og kig på din næse nu. Kigger jeg også? Ja, nu er du fin. Sådan. Det er fint.